alt det, jeg skal, altså, alt det, jeg skal lægge ud for at kunne få en kørekort i sidste ende, det er 13.000 et eller andet, tror jeg. Så det er hele under den pris. Og siden det er så sjovt at se andre køre bil. Så kan du løfte resten. Men til tider du ikke... Morten ud og gør sin elev klar til køreprøve. Ja. Velkommen til Markus Køreteam. Goddag. Markus er... men jeg glæder mig bare til at lade sig køre bil. Jeg håber bare, jeg får en fucking griner en kørelærer, der bare sygt griner. Sådan noget sjovt, det går fucking fedt. Så føler man også mere tryg, stedet for sådan en gammel svamp, der bare skal sidde og være sur og sådan, nå, du har lavet en fejl, fuck dig, eller sådan. Det skal være en eller anden, der griner en eller anden, hvor man sådan, altså, så skal man glæde sig til at komme til team, og så skal man gerne høre efter, fordi nej, du chat, skal han er sjov og sådan noget shit der. Eller noget, noget af den stil. Det skal selvfølgelig også være seriøs, men altså, sådan en god blanding, ikke? Og sådan en god, that's the fucking team. Nu får jeg vide sin fejl, og han så sidder og lukker øjnene. Markus sidder og lukker øjnene. Så er det fordi, at det er nok noget, han har fået at vide mere end én gang, tænker jeg. Er det forkert? Så det vi kæmper lidt med her i dag også, og har gjort det før, ja, eller skal kæmpe med i dag, det er, at vi skal få fejlrettet. Vi skal få lukket posen af med, at nu skal det ikke være de samme. Skal jeg på programmet køreskolen? Jeg har ikke set det der køreskolen, der er det grineren. Og det er egentlig det, vi skal have til at have gjort. Og så skal det være noget rytme i, ikke? Altså noget rutine for... Keolis, er det ikke det der busselskab der? Tror du ikke, men det må godt være sådan lidt, at vi har været der før. Mm. Ikke? At vi godt ved, jamen her, der gør den sådan og sådan. For det kunne jo være, at det var nogle af de steder, vi også kørte til en køreprøve. Yeah. Så er du rent og har været der før, ikke? Yeah. Men ved du hvad? Skulle jeg ikke tage sele på? Det er jo dig, der kører, Markus. Ja, ikke? Du er utæt, kan jeg høre. Ja, utæt. Ja, du så... det er utæt! Oh my god, men ham kan jeg gerne... Fuck, vil jeg gerne høre, mand. Ja, det er man. Nå. Yeah. Nu er jeg klar. Er du klar? er det utæt? Så klar, som jeg ikke bliver. Ja. Det er synd, du sidder og orienterer dig nu, fordi mens du så finder bakgearet, kan der så nå at komme 7 nye biler? Det kan der i den grad. Ja. Vallensbæk, hvor lyder det? Jeg kunne se, der var et S-tog i baggrunden der står der. Ikke lige nærheden, men ellers skal jeg fandme godt. Der kommer faktisk ikke lige derovre. Ja, der kan du bare se. Så få den i bakgear, så bilen er klar til at køre. Ja, ikke? Ja. Og så kig bagud. Det er jo den vej, bilen kører. Ikke så stærkt. Længere ned i fart. Og så drejer du alt okay. Kig bagud. Hvor kigger du hen? Nå. Ej, okay, han snakker måske lige lovligt meget, men for skal du søge snave på det der? Det er om biler og fodgængerne er, når vi bakker, ikke? Lidt mere. Meget mere. Den er slet ikke begyndt at bippe nu. Ja. Og stop den der. Det er fint. Ej, måske ikke så godt at lære, at den ikke er begyndt at bippe nu, for det er jo ikke alle biler, der bipper. Så det er sådan lidt... Det er godt at være sikker med sådan at kigge, frem for bare at stole på teknologien. Ja. Som ikke nødvendigvis er der hver gang. Dumpet. Du blinkede jo bare. Hvad glemte du inden blink? Så bare et par skulder. Ja, det er nemlig rigtigt. Ej, ikke tredje, vel? Ikke fra første til tredje. Vi har min numerisk rækkefølge, og det vil være hest, hvis du... Skal du tage kørekort, Jax? Ja, for fanden, jeg skal begynde i maj. Jeg ved ikke, om man er kæmpe retard, det der, eller om det er sådan... Altså, jeg er sådan ikke tredje gear, mand. Du glemmer at sige dig tilbage, det går godt allerede, mand. Så er det, ikke? Når vi kommer ud, så skal vi dreje til højre. Ja. Ja, nu stille eller roligt. Han ville jo næsten tro, at du lukker ham ud, så fordi du bremser så hårdt, ikke? Mm-hmm. Ja? Og vi skal til højre, ikke også? Ja. Orientering og blinke allerede, så er det gjort. Du skal tænke fremad. Mm-hmm. Det er ikke nu. Ikke? Griv spejlet. Oh. Jamen, der har en ordentlig yoga-stemme, ikke engang løgnet. Han kunne fandme godt være yoga-instruktør, mand. 1, 2, så rive lortet i 5. Hvorfor kræver du det? Jamen, det er fordi jeg ikke var klar på, at det kom mod den. Ja. Din tos, hvad har du tænkt dig? Jeg skal have begge hænder på rattet, så det ikke? Er så du skal være klar, du skal være forberedt. Ja. Om det kasser tossen i sit spejl, så man ikke kan få til at sidde fast. Ja. Ikke? Så kan vi se, hvor jeg kigger hen. Nej, men jeg har andre metoden. Man tager den. Med dutten. Der er kameraet der. Så... Jamen, og så er der der. Og bare sat den nede. Goddag, morgen. Ja, ikke? Jeg skal nok fange dig. Jeg kan også se dig. Det kunne du også i den da det sad deroppe. Josh. Må jeg byde en lakrids? Nej tak, jeg er ikke til lakrids. Du er ikke til lakrids? Desværre ikke, kun med vampyrslæg. Vampyrslæg var min. Ja. Jeg fik op på Facebook her et eller andet med holdende koblingspunktet. Ja. Kig over skulderen. Ja. Stille og roligt. Ja. Det er ikke glidende, det er ikke kontrolleret, du er ikke på med det. Det er sådan noget forhudlet. Så... Ikke? Det tror jeg faktisk, at jeg skulle have.
Ikke noget mere. Så popper han bare en fanodil, mand. Åh, mand, det her undervisning giver mig hovedpine, mand. Min kørelærer var seriøst 10 bedre. Vi jammede bare. Jammede bare spilleren i bunden, og så er jeg yeet. Du skal ræse. Hvis du havde været lidt besluttet, så har vi faktisk, så har han ikke nået så tæt på dig. Det er lige for tidligt. Kan du mærke det, at du kan spille dig? Lige når du er på vej ud, så kan du spille dig. Ham der er din kørelærer? Nej, slet ikke. Du kan faktisk også hjælpe dig med at rette den op, ikke? Jeg ser bare lige, hvad jeg lige skal være vågen for. Nej, jammet til musik, jeg skulle da. Nå, lol. Så bare fyrer trappe musik og spilleren i bunden, mand. Men lige når du kommer hen til vej, så skal du ikke. Jeg har også der er nogle kørelærer, de kører sådan, de laver sådan en, hvad fanden er det? Jeg har set nogen, der sådan tilbyder det. Sådan, hvor der var med, hvor man kører en tur ned, bare ren motorvej, tur ned til grænsen, og så køber man lige noget lækkert med hjem, og så kører man tilbage igen. Bare lige sådan, så man lige kan prøve, og så kan man også få en god tur ud af det. Det er ikke skønt. Jeg skal ikke undre mig, ham der bliver så afslaget, hvad en stemme, han slår nogen i skide 20. Hvor meget gerne være skønt. Så senere, end de gør det. Ja, ja. Passagervenlig kørsel. Kontrolleret kørsel. Hold da kæft, hvor der meget. Skal du ikke se, om dine albuer kan mødes? Det kan jeg ikke. Se. Jeg tænker, at nej, jeg ved ikke, om det diger det. Det er ikke så svært. Du tror, det er svært, fordi du stresser over det. Det er meget enkelt. Ja, det er det sikkert. Jeg tænker, altså, når man så har fået kort, så sidder der heller ikke en eller anden dude ved siden af, der bare sidder og fucking og pointerer med den mindste fejl. Men at holde koblingen med, siger 4 sekunder, det diger ikke så meget. Du må ikke køre i Tyskland. Når man kører lader, så må man nok godt. Ellers så tager kørelanden nok bare resten af turen ned igennem Tyskland, og så tilbage igen. Jeg kan jo ikke spire i 4 sekunder. Så. Jeg ser også nogle gange skolevognen, som kører i drive-in, det er søsten på at køre lader. Du skal ikke give speeder, du skal holde koblingen i 4 sekunder. Jamen, 4 sekunder i min verden er jo 2 i din. Jamen, så kan man ikke komme afsted. Ja, det kan man godt, men så går det bare endnu langsommere. Jamen, 4 sekunder i vores verden er jo ikke ens. Det er jo derfor, jeg har sagt 4 til dig. Altså, når jeg siger 2, så holder du den i 1. Okay. Så tænker jeg, hvis nu jeg siger 4, så kan det sgu da være, at du holder den i 2. Ja. Det er derfor, jeg lavede det spil med dig. Ja, ikke? 200 IQ, mand. Vi har skruet den af. Og bare du holder den i 2, så vil jeg. Der er programmet, der hedder Kørelæren, der har Morten også med. Er han det? Okay. Det er mit mål. Altså, jeg siger bare, vi har 70.000 kvadratmeter grund, vi kan køre rundt på. I teorien. Så hvis vi bare finder en markræser. Altså, jeg tror selv, at kørekort 17 år, som vil sige, at du ikke skal bekymre dig om, det er en oplevelse, hvis du vælger en god køreskole. Jeg tror, det er Brøndby Køreskole, som også er med i kørelærerne. Jamen, det er også derfor, altså, nu får jeg også at vide sådan, at Jack, du har givet for meget for dine kørelærer, sådan noget. Jeg er ligeglad. Min storebrønd har taget kørekort der, han gjorde det i første hook. Han gjorde det sådan semi-hurtigt, og han var fuldt tilfreds med oplevelsen. Så er jeg bare sådan lidt, okay, jeg er sikker på at få en god oplevelse der nærmest, og så skal jeg ikke worry så meget about it. Det handler også om at være tryg i forhold til ligesom at kunne lære det. Hvor tager du det hen? Kenneth Sand, inde i Nørresundby. Jeg gav 11,5. Ja, okay. I lyskrydset, vi kommer til, der skal vi dreje til højre. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kommer til at give, fordi jeg har ikke rigtig givet noget endnu, men jeg finder vel ud af på et tidspunkt. Mine forældre, de ved nok også meget, at min storebarn endte med at betale sig, det er jo den samme kørelæ. Ikke så langt. Ikke så langt. Kommer an på ekstra timer, hvis du dummer præcis. Men altså, det der, selve grundpakken for, at man kan tage det derinde, det er omkring 13 eller sådan noget. Dejligt, du husker det. Så, du kan smide 13,5, og så kan du være sikker på at komme ud, hvis du klarer det super duper, som du skal. Men det kunne du mærke, ikke? Jo. Ja. Ja, stille og roligt. Hvis du skynder dig med det der, så bliver din kobling også noget juks. Det er noget, jeg taler af erfaring. Og glemte du at dreje, kan du se det? Og så afhængig af, hvor meget man skal give, det afhænger også af, hvor store teoriholdene er, tror jeg. Det kan jeg godt forestille mig, det er jo billigere altså ligesom at have en masse elever på en gang. Men hvis man har mange elever på en gang, er det svært at undervise dem, fordi... Så hvis der er sådan 10, der sidder med et problem med det her, der ikke lige har et spørgsmål omkring, altså det er jo sværere, end hvis det bare... Så det er meget, og jeg har fået at vide, det meget små hold, så det er jo fedt, at man får sådan meget mere en-til-en slags undervisning. Fremfor det bare er fucking et clusterfuck med 40 mennesker eller sådan noget.